I en verden, hvor alt sker med et enkelt tryk, hvorfor skulle det så være anderledes, når dine kunder skal interagere med din forretning? Lad os være ærlige. At bede dine kunder om at scanne QR-koder, downloade apps eller satse på, at de husker at skrive en anmeldelse, når de kommer hjem, det er for besværligt, og det koster en virksomhed. Tænk over det. Hvor ofte har du ikke hørt dine kunder sige, jeg skriver en anmeldelse, når jeg er hjemme, eller jeg booker min næste tid senere. Men vi ved alle, hvad der sker, når de først er ude af døren. Du glemmer det. Og din virksomhed går glip af de anmeldelser, der kunne booste din rangering på Google, og de bookinger, der kunne løfte omsætningen. Men sådan behøver det slet ikke at være. Det er her Digitab kommer ind i billedet. Med Digitab kan dine kunder lave en anmeldelse, book deres næste tid, eller en dag kigge på menukortet. Alt sammen med et enkelt tryk. Ingen apps, ingen ventetid, ingen besværlige trin. Bare en simpel og brugervenlig måde at interagere med din forretning, når det virkelig gælder. Og nu til det vigtigste. Flere anmeldelser betyder højere rangering på Google. Højere rangering betyder mere synlighed, og mere synlighed betyder flere kunder, som fylder din kalender og øger din omsætning. Alt dette uden besvær eller frustration. Bare enkel, problemfri kundekontakt, mens oplevelsen stadig er frisk i kundernes hukommelse. Det er ingen hemmelighed, at man får de bedste anmeldelser, mens oplevelsen er frisk i hukommelsen. Faktisk viser undersøgelser, at 70% af kunderne aldrig skriver en anmeldelse, når de først har forladt restauranten eller salonen. Med Digitab fanger du deres opmærksomhed, før de går ud af døren, så du ikke mister muligheden for at skabe en unik kundeoplevelse. Og det bliver endnu bedre. Digitab kan bruges uanset om du driver en travl restaurant, en nyopstartet frisørsalon eller en blomstrende detailbutik. Til et engangsbeløb, der svarer til 5 kopper kaffe, får du dit helt eget og tilpasset Digitab-skilt. Skræddersyet præcis til at levere den besked, din virksomhed ønsker at få frem foran kunderne. Ingen gebyr eller løbende abonnementer. Digitab er løsningen, du har ventet på. Aldrig har det været nemmere at indsamle anmeldelser og skabe interaktioner med dine kunder. Vores innovative skilte er lige så intuitive som kontaktløs betaling, noget vi alle sammen bruger dagligt. Ingen apps, intet besvær, kun brugervenlige og effektive interaktioner, der efterlader indtryk hos dine kunder. Ingen opsætning nødvendig, alle skilte kommer klar til brug. Gør det nemt. Gør det nu. Gør det med Digitab. Er du klar til at transformere kundeoplevelsen i din forretning? Kontakt os og kom i gang med Digitab allerede i dag.